Kapitalismens største trick er, at den lader os lede efter den på det forkerte sted. Har de nogensinde tænkt på, om det måske er forkert, det vi laver? Ej, sådan er lort. Vi skal være der om 3 minutter. Er de så at stoppe med det der? Med hvad? Lyden fra deres sko på gulvtæppet. Hun tvang mig til at tage mine sko af! Det forholder sig som følger. De der bilag, som de har der, de er meget, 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 meget vigtige. Er det forstået? Vi kan ikke komme ud herfra. Hvis deres job på nogen måde er vigtig for dem, så får de røven i sving og kommer herop nu!